Goddag og velkommen til Justitsminister Nick her. Vi har fået meddelt her i politiet, at vi har det første coronasmittede her i byen. Det vil sige, at jeg vil stærkt opfordre til alle borgere, at vi skal til at holde god afstand i byen. Der er ikke krav om yderligere mundbind eller andet krav. I skal bare til at holde afstand til hinanden, og I skal til at tage hensyn til hinanden med så videre kys og kram og så videre. Afstandskrav er 2 meter, da hvis du kommer ind for nogle flere meter, så sker der det, at du kan risikere at blive smittet. Du må maks være sammen med folk i 15 minutter i 1 meters afstand, fordi så kan man risikere at blive smittet, hvis det er flere sekunder eller minutter. Yes, tak for det.